Ja, det tror jeg også. Hej. Jeg bliver desværre nødt til at melde fra. Jeg ved godt, nej, det er fordi Lukas han har lige pludselig fået det dårligt. Det er sgu rigtigt. Det er ikke pis. Ja, vi er på vej ud på hospitalet nu i Hjørring, så jeg håber ikke, det er noget slemt. Ja. Jeg ved godt, det er ufattelig dårlig timing. Ja. Ja, det vil jeg være alt for ondt til. Ja. Så det er vores næste møde. Jeg tror, det vil være bedre at vente indtil, at vi sådan... man skal nok lige øve sig lidt. Vi kan da prøve at tage det første spring i dag, hvis det er, at vi... Jeg tror, lad os se, er I frisk? Jeg tror, der er rimelig koldt. Ja, rimelig koldt. men... Så nok vente lidt. Vi venter et par måneder. Et par måneder? Et par timer, så kan vi ikke mærke, om vandet er koldt eller ikke koldt. Nå, kommer I snart med det med der? Ja. Det kunne være godt. Det kunne vi godt bruge lige nu. Mr. Aarhus. I egen høje person. Yeah. Her viser Heiners, hvordan man brygger en vandpipe med rødvin. Det er the brand new thing hernede på havnen. Hein han fører an. Der, hvis du skal blive vasket. Ja, det må du gerne. Den skal ikke bruges til andet alligevel. Så Martin der bliver lidt smart. Og hvad har vi der? Det bliver så godt. What a glorious day. What a glorious day. Hvad har de gjort ved den bænk, der plejer at være herovre? Der plejer at være en bænk, når man stod der i 10 år. Måske 20. Nu er den bare væk. Yeah. Det er video igen. Video. Ja, video. La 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 la.